så mange og fantastiske spændende verdensrekorder, der er sat i løbet af de sidste 4 år. Og vi ligger ud med Mike Powells fantastiske længdespring fra 1991 i Tokyo. Og jeg tror, at vi skal overlade mikrofonerne til Jan Rosendahl og Poul Erik Andersen. Værsgo derovre. Og han har jo bevist med sin verdensrekord på 100 meter. Han har mere fart i øjeblikket, end han nogensinde før har haft. Så taler man også om, at banen her er meget hurtig. Det vil Carl Lewis godt nok ikke høre tale om. Da han blev spurgt om det i går, så sagde han, jeg håber snart, der er nogen, der skyder dem, der stiller de spørgsmål. Nå, så skal vi ikke stille det. Men altså, man siger jo, at banen er så hård, ligesom den er lakeret. Og derfor kan vi også se under regnvejret, der er masser af problemer, fordi det bliver liggende oven på den hende. Og det kan jo altså være, at det er den bane, som også er med til at hjælpe ham. Og så er det altså flot at ramme planken så. Men det. Nu skal vi se, om han kan gøre det bedre her i 5. runde. Uro, han kommer i hvert fald langt. Vinden er ikke noget problem. Spørgsmålet er, om han er overtrådt. Så er det bare at vente. Mike Powell, hvor langt kom han? Mike Powell, verdensrekord i længdespring. 8,95 meter. Næsten 23 år siden, at Bob Beamon satte verdensrekorden med 8,90 meter i Mexico City. Den bliver slettet nu. Mike Powell, der samtidig for første gang besejrer Carl Lewis. De har mødt hinanden 15 gange, og Lewis har vundet samtlige gange. Hvis ikke Lewis altså kommer igen, fordi det har han en evne til. Ja, det var det, vi talte om tidligere. Men siden den 13. marts 1981 har ingen kunne slå Carl Lewis, og så sker det her. Det er en stor oplevelse. Ja, men det er en endnu større sensation, at verdensrekorden bliver slettet. Ingen vindproblemer for Mike Powell, og så springer han 8,95 meter og forbedrer den verdensrekord, som folk talte om skulle holde ind i det næste årtusind. År 2000, ja. Men Carl Lewis har hele tiden sagt, at han vil ikke gå op i højden for at forbedre den. Han vil forbedre den hernede, men nu er der altså en anden, der har gjort det. Rammer lige et rigtigt vindhul.